rammer du færk i dag. Lige vågnet, kan være der fra klokken 10 af. OK-sag, men der senest 10-15 ingen sag. Eller 10-30, ej 11.05, fuck, vi skulle jo til noget, den var slem. Restriktion, vi lover, vi aldrig gør det igen. Har du egentlig hentet patronerne? Ja da, altså dem til kanonerne. Nej, hvor den printer vi nu kursuskatalogerne. Giv mig det, og ikke ved det, liv, så giv mig det. For jeg har det, for bare things to længe. Ledelse, flyvning, forvaltning. Råb det i går, lad dig lede mine ord, den gemmer som mund i jord. Du, ikke og LSA, du skal jeg stave det. I kender lidt til os, vi kender meget til jer. I ved hvor vi bor, på vores gennemgangskontor. Med alle vores naboer, men der er aldrig nogen hjemme. Hvor fuck er de hen? Har de mon hjemmearbejdsdag? Eller bare op og hente kage? Har du tjekket 3 sag? Den er sørger med gal. Med brænderne. Hvor er den sorte patron? Vi har ikke råd til nogen. Lidt låber penge de her dage. Men hej på bobler og kransekage. Giv mig det, og ikke ved det, liv, så giv mig det. For jeg har det, for bare things to længe. Ledelse, flyvning, forvaltning. Lad dig lede af mine ord, den gemmer som mund i jord. Skal jeg stave det? Bang, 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 hej det mig, dig. Ny dag, nye skillelser. Vi må håbe, vi kan printe for. Nye medarbejdere har hittet, og sænket er der gennemsnittet. Apropos sænket, hvor er hardcore? Husk at tænde radiator, så er hot. ILO er med på den værste. Diversitet og inklusion gør stærke. Der er plads til alle på ILOs hold. Undtagen dem, der skipper pølser. Giv mig det, og ikke ved det, liv, så giv mig det. For jeg har det, for bare things to længe. Ledelse, flyvning, forvaltning. Råb det i kår, lad dig lede mine ord, den gemmer som mund i jord. og LSA, du skal jeg stave det. Hvem leder ledelsen på et ledelsesinstitut? Vi har brug for en ekspert, det er akut. Giv den op for vores special agenter. Kald den lige videnskabelige assistenter. I andre shiner som konsulent til fest. Sidder i spændt og venter som gæst til julebal for Søværn, Fly og her. Nu er det jul på Frederiksberg. Det var det sidste. Før jeg forstår mig, har jeg sagt for meget, så slip mit MA-nummer.